God dag og velkommen til Europa Universalis 4. Jeg er The Punishable, og vi spiller som Ming. Vi har klaret et par achievements, og nu spiller vi sådan bare lidt frit, hvor vi prøver at indtage hele verden. Vi har en vasal herovre, Tver, som vi har, som jeg har fodret med Retsef. I det hele taget, så har vi nogle vasaller rundt omkring, som måske med tiden skulle prøve at se, om vi ikke kunne få gjort til en del af vores rige. Korea herovre er jo et rigt land, så vidt jeg husker. Så de er ikke allieret med nogen som helst. Så det kunne godt være, at det var en god idé at få gjort noget ved dem. Jeg skal lige have dem her fri. De må meget gerne protect trade i Nippon. Yes, og resten. De må gerne mødes sammen med dem her. Her. Jeg er ikke i krig, så jeg vil sådan set meget gerne droppe forsvarsværkerne. Godt. Så hiver lige dem her ud. Og dem her, dem mothballer vi. Sådan. Ja. Så kan jeg lige bygge en carrack med, så vi har 10. Og det er fint nok. Udover det, så kan vi lige sejle dem her. Vi har et force limit på, ja. Godt. 1, så vi kan bare sige 22. Bare bygge 22 her. Det må give 68, ikke? Sådan. Og vi kan prøve at se her, hvor godt går det egentlig med at få kanaliseret den de rigtige steder hen. Ming må vel også få noget fra... Ja? Også få noget fra... fra det landområde, vi har. Hvorfor er det så lavt? Local autonomy. Ja, selvfølgelig. Så er det jo ikke udpræget steder, hvor der er de der ting der. Nå, jeg skulle have taget dem derop. Men det vil sige, at jeg ved, at næste gang, så er det der, vi skal have. Og der. De tager jo Aino nu. Som er de sidste. Og så her. Den er også forsvaret Chikusen. Der er to forts her. Og så er der Kyoto. Så hvis vi kan bare kan snuppe alt det her op sådan rimelig hurtigt, og så bare komme igennem dem, så er jeg tilfreds. Glad og tilfreds. Jeg har lige sendt de her ud. De skal selvfølgelig herover. Og hvad er... Vi skal have taget vores tropper hjem. Jeg vil gerne have prestige frem for noget. Jeg elsker, når der er to melodier, der spiller samtidig. Det er helt perfekt. Det synes jeg bare er så skønt. New Emperor, som er helt forfærdelig, kunne jeg sige. Yes, moral og varme minus 5%, og så er han bare lortet dårlig. Lige hvad jeg har brug for. Hvornår kan vi få unlock sådan en ny en her? Det kan vi ved 14. Hvad går jeg så efter lige nu? Det må guerne vi. Skal den ikke snart falde den der, eller hvad? 58, 54, 48. Der kommer ind i 48 der, ikke? Recruited Conquistador. Super. Godt. Lad os få lukket det her sammen. Sådan, og der, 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 og der.
her tager vi så ham her fiddle hunden med. Sejle ham herover. Trade goods produced in Nikipa. Aha. Ho. New Splendor. Mercenary discipline. War score cost versus other religions to higher level. Mercenary discipline. Ja, yeah, måske. Converted to another nation and hired other halves, yeah. That's a mercenary discipline, fordi vi kommer nok til at bruge det lige om lidt alligevel. Og vi bruger så mange penge, men altså lad os bare fortsætte. Lad os bare fortsætte med at have... Lad det være sådan, at... Nå. Så meget for det. John Poor er tributary. Malvær, de er... Hvem er det her over? Gider de? Ej, det gider ikke lige. Timurit gad godt. Bukhara, heller ikke så. Client til. Offer alliance med Commonwealth. Ja. Nej, jeg tror vi klarer os. Men så trykker man lige på Sverige, så er jeg jo simpelthen i hovedstaden. Sådan. De er protestanter. Mærkeligt. Nepal, de er ikke mine tributaries. Så det skal de være. Palawan, Chanawa. The Zatja. De er tributary. Kommer meget til at handle om det. Ellers så stiger den her heller ikke spor. Det bliver sværere og sværere. Jeg tror nok, det er non-tributaries. Det er, hvor stærkt det er i forhold til, at det er de naboprovinser, jeg har, som ikke er. Lige nu er det Delhi, det er Bukhara, det er Persia og det er Moskovny. Ja, jeg tror ikke Tver tæller med alle de andre, som er mine vasaller. Umiddelbart. Hedder den Ulangsom? Nej, Ulangon. Ulangsom ville ellers have været et fantastisk navn. Hvor meget skal jeg bruge? Jeg skal bruge 35. Okay. Og... Hvor meget skal jeg bruge her? 25. Jeg tror altså, jeg snupper den der. Så får jeg større flade med Persia. Det tiltaler mig på en eller anden måde. Så vil jeg gerne have de to der. Så får vi lukket Bukhara endnu mere ind om sig selv. Og så kan vi sige, så gemmer vi også nogle af provinserne, sådan så Persia ikke får spist dem fuldstændig sindssygt. Lad os bruge de to, vi har der, til at blive gode venner med vores subjects. Det kunne være en god idé, tror jeg. Men det er altså bare noget, jeg tror. Lad os bare sejle herover. Prøv at vende det her. Dyt. Alt hvad der er mørks. Okay. Hvor meget er mørks her? Der er noget, der ikke er mørks. Ved du hvad? Sejl du herhen og tager en mørks. Advancement of the merchant class. Champagne gains
Influence, det må jeg altså leve med. De rører ned der til gengæld. Kan vi give dem et eller andet? Nej. Hvad er det? Grand Monopoly Charters, den kunne have været meget god. Nej, det er fint nok. Make generous donation. Ja, lad os da bare få en, blive ved med at have noget loyalty på det område der. Det er perfekt. Nå, jeg skal have alle de her ombord. Så er det så herovre. Og herover samler vi alt det her. Bum. Detach a mercs. Og så sender vi dem her herovre. Oh no. Vi har faktisk fuld her her i mercs. Det behøves ikke. Lad os bare sige, at vi nøjes med det der. Og så sletter vi lige dem her. De er... Jeg gider ikke have mercs inden for sådan noget. Men det der infantry. Sammen med vent lidt. Alle infanterien. Sammen med det der. Hvor jeg vil gerne have blive tilbage to kanoner, ikke? To kanoner må være nok. Der er fire, altså to til hver. Godt. Det her. Så vil jeg gerne have sejlet. Ikke noget af det her, der var mercs for kanonerne og det light, hvad hedder det, fodfolkene vil jeg gerne have, skal være, men resten skal ikke. Kan vi stå der? Er der et eller andet sted her, vi kan være? Vi kan være deroppe. Men det er stadigvæk lang vej herover til, skulle det komme til en konflikt. Det næste, vi skal slås med, jeg godt kunne tænke mig at slås med, det er altså Delhi. De har bare en god alliance mod med Bengal og Sind. De er kun allied med Delhi. Hvis vi har fronten her, så fair nok Persien, de kommer og spiller op. Men 35, ikke? Jo. Vi har taget Vologda og Ustyk. Ja, vi har taget Vladimir. Så er næste, det er noget af alt det her. Ja, hvorfor ikke Kasimov? Det er fint. Vladimir Kasimov, så lukker vi Moron ind her. Så Kasimov bliver det næste, så er vi faktisk klar til en krig mere med dem. Men vi har en truce indtil om 9 år, så det bliver ikke. Det bliver ikke lige nu. Jeg har også en her her. Lad os bare få dem der væk. Ved du hvad? Dem stiller vi et eller andet sted der. Ja. Så kommer der nogen. Noget her. Vi skal godt lige sejle dem her i stedet for. Godt. De kan også gå herhen. Så kan vi se,
hvad der så bliver tilbage herovre. Det er egentlig lidt dumt, fordi det jeg skulle at blive tilbage var jo netop var netop dem her. Ja, lad os bare lige, når vi dummede os, så det er fint nok. Ja. Godt. Sejl herover. Det kan du ikke, fordi du er slet ikke sådan en type skib. Underligt nok, så kan du ikke det. Det var da mærkeligt. 4 kavalerister, 2 kanoner. De tog faktisk ikke egnet. What? What? Nå, kan vi vide, hvad de så gav af tilkendegivelse? Et eller andet må de have givet dem. 22, ja. Vi er på skibet her engang. Og så sejler vi dig herovre. Man kan kun have so much man kan kun have this much mercenaries. This many mercenaries. Hvor meget har jeg her? 5 plus de et eller andet, der kommer herop og kommer herop. 12. Det her er forhåbentlig full mercs, ja. 12 plus 5, det må give 17. Og imens vi venter på det. 17, så kan vi sige 18, 19, 20, 21, 22, 23 og 24. Godt. Jeg tror helt sikkert, den ligger heroppe, den der flåde. Så faktisk godt set. Maximum monarch power reached inden for en af de her ting. Ja. Godt. Det betyder, at vi skal finde noget development. Et eller andet sted. Den er fuldstændig ligegyldig. Macau. Ingenting værd. Men så lad mig da lige bruge lidt her, så skal vi videre. Godt. Så lad os få bygget noget. Lad os få bygget noget local manpower modifier her. Og så meget fint med Macau. taxation. Ja. Fint med mig. Production. Ja, okay. Og trade. Nej. Nej. Manufactory Stein 24. Weapons. Ja. Yeah. Plus 3. Det skal jeg altså lige have fundet af. Plus 3,2. Chadin. Det skal jeg altså lige finde det her. Chadin. Godt. Hvorfor vil jeg få så mange ekstra penge ved at bygge sådan en her? Local goods produced. Jeg tror ikke på det. Vi prøver. Naval equipment, ja. Yeah. Nå. No. Det er det slet ikke penge. Hvad? Det er... Hvorfor vil det give noget andet her? Det vil give noget... Noget til trade power i stedet for. Det er jeg ikke helt sikker på, jeg ved hvorfor. Men så 3, så er ikke lige pludselig ikke ret meget. Lad os bare få 48, 21.
Og her 24, det er også okay. Så lad os ellers tjene nogle penge, mens vi lige får bobbet vores her op. Der er nogle små ting, som ikke helt er, som det skal. Jamen, så kommer der 22.000 mand her. Hvor meget er det, jeg skal bruge til sådan en her? Jeg skal bruge 14. Okay. Godt. 6.000 kavalerister, så mangler jeg to. Dem snupper jeg lige der og der. Og hvad med kanoner? Der har vi rigeligt. Rigeligt med kanoner. Så mangler jeg bare lidt mænd. Der er 22.000, og jeg skal bruge 28. Så lad mig bare få bygget 6 mere her. Det gør vi. Hvordan gør vi det? Det gør vi her. 1, 2, 3, 4, 5 og 6. Super. Godt. Så er det bare med at lade tiden gå lidt her. Ja. Yeah. Men I skal have mange tak, fordi I gad at kigge med i dag. Smid et like, hvis I synes om det, vi går og laver. Og subscribe i kanalen, hvis I vil vide næste gang, der kommer et nyt afsnit. Tak for i dag.